So just to warn you guys up here, some water can be splashing on you guys. A big warning. Well, here comes the number, and then that's it. 3, 2, 1, nu! Kom. Kom nu, sæt dig. Næste kæft. Hug mig, hug mig. Så vil jeg sige, de kommer lidt til bunden, og så skal jeg sådan nippe nogle dejlige stykker af det. Og de var faktisk rimelig roligt til i dag. De tænkte stille og roligt, spiser noget meget roligt. Hvis de virkelig er sultne, så på det tidspunkt, så mad skal man være væk. Men ellers er det for mig for nu, så dem, der har lyst til at stille spørgsmål, eller flere spørgsmål, så kan man nu kan lov til det, så er det ikke noget, der i dag. So everybody, we're actually really short of today. This is a nice evening.